Og så kan vi få reddet Brumlemand. 1, 2, 3. Kom nu op, der stormer vi frem. Nej, vent, der kommer nogen. Og for søren, det er manden, der kom på gården. Så du, hvordan Hannibal styrtede afsted? Jeg hørte nok, hvordan det hyldede om der i bakken. Det må være rev. Hannibal er nok forfærdelig af det. Jeg vidste, hvor det rev. Kom, kone, tak bøsserne nu efter. Kom, jeg ser fra Brumlemand. Ja. Brumlemand, skal der komme? Nej, ikke den vej, den vej. Yeah! Min egen store, dejlige bjørnemor. Og det er dejligt at være fri igen. Ja, var det ikke fint klaret af os? Jo, jeg blev sendt dygtige og kloge. Ja, modige og tapre Mortenskovmus og tapre og modige lille klatremus. I vil for altid være mine bedste venner. Ja, det gik sandelig efter planen. Og alt det lykkeligt og godt. Ja, sådan går det, når vi alle holder sammen. Havde det ikke været for Reven og Ugen og du og jeg og alle sammen været venner, kunne vi ikke have reddet Brumlemand, som vi gjorde. Det er så sandt, som det er sagt, og jeg vil da også gerne takke Mikkel. Men hvor er Mikkel? Ja, hvor er Mikkel dog? Mikkel er ikke kommet tilbage. Han spænder stadigvæk foran huden. Wow, der kommer han! Det er det værste, jeg har været med til i mit liv. Den dumme hund og jeg var helt landet rundt. Men endelig slap jeg fra nede i de gamle rævegrave. Jeg løb ikke den ene vej, og løb ud den anden vej. Så havde stort det nu kæmper. Du er nok godt, du ikke ved, når vi ikke er. Ja. Yes. Så synes jeg, at vi skal slå 2 fluer med et smæk og fejre Bamsefars fødselsdag med det samme, for han fylder nemlig år på den årstid. Bamsefar. Du ikke også godt invitere en lille køkkenhus med til en givet. Jo, det skulle gøre. Den mus er så sød. Køkkenmusen er velkommen. Og så må I alle sammen derude også godt hjælpe os med at synge vise nogle Bamsefar. Og så kommer alt sammen til at blive 10 gange snart. Skulle være fest med sol og vand og kage. Og Bamsefar han skal tage på sine gamle dage. En gang på tiden går Bamse bliver 50 i gang. Hip hurra på Bamsefar, så er der sød og rar. Det kom med fuglesang og veje, helt orkester. Og Bamse bliver det med på alle sine kæfter. Bamsefar, ja Bamses dag i dag. Hip hurra på Bamsefar, som er så sød og rar. Husene fik Bamsefar 3-4 sengepinde. Dem kan du stikke puse vinter, hvis du spiser ingenting. Dem skal onkel Bamse have, ja det her i Jonas land. Hip hurra på Bamsefar, som er så sød og rar. Hus og frue kom med 4 fine krukker. Med dejlige blåbær, syltetøj og flere kilo sukker. Syltetøj med chokolade, passer alle kokker. Hip hurra på Bamsefar, som er så sød og rar. Den kan rejse sig og ruslede på Bamse. Og holdt en dejlig tale, mens han skålede med Bamse. Kære gamle Bamse.